Din park. Ikonet for serveren ligger hernede, og det er det program, vi har kørende her. Det er det vindue, man får til at starte med. Når man har trykket OK til det, så drøner den nederst til højre, som I kan se her. UDP, det er hvad de her porte indikerer. Den her, den skal der åbnes op for i DBM 6000-programmet. Og den her, den skal lægges over i din park klientprogrammet, der ligger herover. Jeg må lige vise jer, hvordan det foregår. Man klikker på det her P-ikon. Man går ind under konfiguration. Man indtaster IP-adressen, hvor den bliver serviceret fra. I det her tilfælde er det altså om lokalt, så der indskriver vi bare 127.0.1. Og der har vi den her link, 5998. Det er den, vi har herover. Under optionerne, der vælger jeg, hvor lang tid at selve koden eller stregkoden skal være gyldig i. I det her tilfælde op til 15 minutter. Jeg vælger, om jeg skal have printet skærmen, printet billetten bare på skærmen, eller sat den ud på en printer, som jeg så kan vælge hernede. OK. Den UDP-port her, den skal åbnes i 6000, det foregår her. Man går op under teknik, konfiguration, nej, det er personlige programmer. Jeg går op til UDP-kommando og åbner op for den til at starte med. Under ekstern applikation, der sætter jeg det her port ind UDP. Og igen, jeg indtaster IP-adressen. Og da det igen er lokalt, så indtaster jeg bare 127.0.1. På selve døren har jeg lavet et eksempel hernede. Under generelt, der skal man have den her enabled ekstern autorisation, før det virker. Sådan. Og her der vælger man, om man ønsker at få en pinkode til brugeren, der skal ud af huset, eller porten, hvad det nu er. Eller om det er en stregkode. Godt prøve engang at tage en barcode eller en keypad. Så når jeg trykker på den her, så får jeg at vide, at den midlertidige kode er 66076 afsluttende firkant. Og den er så gyldig indtil kl. 14.27 i det her tilfælde. Og klokken den er 14.12. Det passer med de 15 minutter, vi så har at løbe på. Hvis man så fører musen ned over her, så kan man se, at der er en kode, der PT er åben for. Hvis man kortslutter to ben på CL-porten herved, på den lokale PC, den sidder på klienten, så kan man også få den til at printe en ud. Så man har altså en fysisk mulighed for bare at lave en udprintning. Hvis man skal have lavet en stregkode, så skal man først lave et layout til ens kort. Det kan også være en lille labelprinter, hvor man bare får sat sin stregkode på. Men der er det nok bedst, at I kontakter os med hensyn til layoutet og størrelsen på selve kortet, så vi kan hjælpe med en forbindelse med det.